Her har vi Knold og Tot i gang med en større opfindelse. Det er noget med noget mel. Skal vi se, hvordan vi får køkken til at blive helt hvidt. Helt hvidt. Hvor meget frugt. Hvad har vi gang i her i køkkenet? Det er måske sådan lige overgiver nok det her. Er nogen op? Roer med, Kinko? Hvor meget kommer det væk mig? Dan er i gang med et eksperiment. Vi skal lige se, hvem chefen er her i huset. Stryknin og noget. Ja. Lidt æder, og så en Vi har ikke noget frugt for. Hans, kan du ikke fortælle, hvad du laver? Ja, men det kommer her. Er du sikker på, at Lykke bliver glad for det der? Har I set den video, Lars han optog, da jeg var her for nogle år siden? Vi har gang i en større blanding her. Der var noget på hænderne der. Hvordan synes du selv, det går? Det går rigtig godt. Der. Prøv lige at komme herop, Kinko. Ja, Kinko. Prøv at komme herop. Møller, er du med? Jamen, jeg ved ikke, hvad det er. Undgå. Hvad er du gør? Er der ikke en tøser, hvor vi kunne være det? Det bliver til en bold. Jeg har prøvet at gjort store lykke. Nu til der, ikke? Den her er jo ikke så pænt. Det bliver bare flydende lige pludselig. Kom så sådan. Jamen, jeg vil godt spørge. Det er lige med at finde det rigtige dækningsforhold, ikke? Okay. Prøv lige en gang til. Møller, prøv at komme og kigge. Sverige er sgu da lidt syret. Der er nogen, der laver det sådan nogle meget store forhold inde på YouTube. Hvor det sådan, hvis man går hurtigt på det, så kan du gå på det, så når det står stille, så synker du i. Synker du i. Jeg må jo få lavet det lidt for tyndt, tror jeg. Det tror jeg også. Det er jo sådan noget, man laver... Husplads eller sådan noget? Nej, ikke husplads, men sovsejævner af. Ja, ja. Blandt andet. Prøv at hente med i. Er noget, der er morsomt? Ja, Ja, hvad? det er meget morsomt. Det er jo sådan noget, du former det, så slipper du det, så glider det også. Okay. Nu er det for meget af. Sådan lige. En lille tår vand her. Ja, det var for Ja, så skal vi nok have lidt mere mel i, ikke? Nu har vi bare tv-kokken her. Kæft, hvor er han god. Skal den i ovnen, eller hvad? Det kan da ikke stå med samtidig med... Så, nu tror jeg sgu, den er god. Nu er den der. Nu er den der. Så. Og hvad så? Ja, lidt mere vand. Skal også. Jo, den Det var. er lige før. Lige før, Philip. Jo, den flyder der nu. Men det er sådan, den bliver helt pulveriseret, ikke? Så. Det er det ved med at være. Nej, den flyder. Den bliver lidt, lidt tyndere. Flyder den bare. Skal den bare have 20 minutter i ovnen. Ved 150, og Har du en, du har stillet ind så? og det skal være varm luft. Nej. Prøv lige dig med det. Det er faktisk sjovt. Hold kæft, det her det er bare for meget gør og gokke. Det er sgu da totalt ulækkert. Det er sygt. Nu er den der. Ja, totalt sygt. Prøv lige at komme og se, Møller. Ja, lige selv på. Den flyder lige med det samme. Nu er den der. Prøv lige at komme. Prøv at se her. Møller, hurtigt. Hvad? Prøv at se. Jeg må se. Det er utroligt.
Kingo, var det godt? Var det godt? Har du ikke engang køkkenrunde? Ja, så har det været rigtig godt. Du fik der nogen spiller derovre.